Nå, jeg sidder her med Mina, vores politiske explorer. Du er klar til din første journalistiske opgave. Kan du fortælle lidt om, hvad er det, du skal? Men det jeg skal, det er at jeg skal faktisk interviewe Peter Skaarup om noget vi kalder mindre sex, mere sorg. Spændende. Hvordan har du det? Er du spændt? Ja, jeg er lidt spændt, fordi det er trods alt mit allerførste interview nogensinde, så og så lige det er Peter Skaarup og for DF. Det er lidt vildt, så jeg er lidt nervøs, men jeg tager det bare som det kommer, der er ikke noget at gøre. Det lyder godt. Yes, men held og lykke med det. Vi er Dansk Folkeparti på besøg nede til spaghetti og kødsovs. Det glæder vi os rigtig meget til. Vi håber, han kan lide det. Og der er ikke kommet noget chili i maden eller noget eksotisk, så... Ja. Så vi håber, at der er nogle folk her, der kan stille ham nogle interessante spørgsmål, og vi håber, at han vil modellere. Man tænker, Dansk Folkeparti er måske ikke dem, der er mest ungdomsvenlige, så det får vi jo svar på her i aften. Det var godt, da Chelsea de ramte i United. Ja, det er rigtigt. Altså, fordi det gav jo mulighed for, at Arsenal kunne... Ja. Hvor mange point er I efter nu? Et, mener jeg. Ja, det er vist rigtigt. Nej, det er ikke fire. Jamen har de ikke sådan en kamp til gode, eller så jo. Noget? Det mener jeg, at det er. Fire point, eller så. Det er bare ved med samme strategi. Er der nogen af andre, der har noget i det? Nå ja, udover fodbold. Altså. Ja. Skal vi snakke om andet end fodbold? Jamen skal vi gøre det? Vi kører jeres servitør, ved jeg flytter mig. Skal jeg flytte mig også? Nej, nej, det behøver du. Altså. Jamen, hvis du faktisk vil sætte dig her, fordi så kunne jeg få... Det kunne måske være meget fint, faktisk. Kunne det ikke det? Ja. Jeg skal tage lidt om unge og musik. Der svarer jeg bare, så helt generelt, hvad du synes. Nej, hvad kan man synes er andet godt om danske unge? Det synes jeg da, der er ikke noget andet at sige, end at unge i Danmark har det godt og gør det godt. Og et af vores rigtig gode råstoffer, det er uddannelse. Vores unge er rigtig godt placeret, også internationalt. Så det kører. Så det er godt for dem, synes du. Hvad kunne du som... inden for det at tilbyde de unge? Det jeg kan tilbyde, det er, at de gode værdier, som vi nu har i Danmark, bygget op gennem generationer, de ændrer sig selvfølgelig hele tiden, fordi vi bliver påvirket udefra os, og af mennesker, der kommer her. At de gode værdier, dem kaster vi ikke bare bort. Dem bevarer dem vi. Dem fører vi videre. Dem udbygger vi. Ytringsfrihed for eksempel. Okay, men I havde nemlig også noget andet her tilbage i 2007, hvor I siger, at... vi går ind for mindre sex, mere afholdenhed og mere motion. Er det stadig noget, du skal have sagt? Nej, det må jeg fejl. Det må være en fejl. Jamen, jeg har da også artiklen her, hvis det skulle være. God journalist. Det er hendes første interview. Det er sgu da meget godt klart. God research. Mindre sex, mere afholdenhed og mere motion til for eksempel nogle gode travture i skoven. Du går ikke ind for det. Nej, jo, altså nej. Jeg synes ikke, at vi skal begrænse folks mulighed for at dyrke sex, hvis det er det, jeg mener. Nej. Men det der måske, der hvor det måske gøres mere, end vi gør i dag, det er i forbindelse med skoleundervisning. Mm-hmm. Altså for eksempel i det, der hedder klassens time, kunne det være en god idé at fortælle lidt om, hvad vil det sige, at for eksempel for børn, at det er ikke for mig. Og udgangspunktet for mig, det er, at det kan vi dårligt tillade os at blande os i. Ja. Hvornår folk har sex. Det alderen er oprykket ned, tror jeg nok. Det er i hvert fald blevet mere, man får tænkt. Spaghetti og kødsovs, der sådan set til for at få unge til at interessere sig mere for politik? Nej, det tror jeg ikke. Det er bare for hyggens skyld, måske? Jeg tror, at det kommer helt af sig selv. Altså, politik er enormt interessant, hvis man fordyber sig lidt i det. Men der er nok en tendens til, at alle de her skandalesager, kan få sådan en vis lede op i folk omkring politik. Altså alt det her med Birthe Rønbæk, der siger det ene på det ene tidspunkt, og måske siger det andet på det andet tidspunkt, og sådan noget. Det gør, at sådan tiltroen til politikere falder. Hvad vil jeg så invitere dig til falafel, eller du bliver inviteret til falafel, så? Hvad er det for den?
bare ikke halal slagtet, så er det. Så er det godt, det kan man se. Ja. Og det er sådan vegetarisk. Nej, men kan ikke komme kød i falafel. Ikke det, jeg spiser, men det kikærter. Den kikærter, der er... Jeg vil sige, den fejl har jeg faktisk også lavet. Den blev meget skuffet.